Desuden havde jeg lige været på det. Prøv at tænke sig at sidde 8 timer med mig og høre om numsehuller. Snakker du aldrig om andet, eller hvad? Nej, kun om numsehuller. Kan du godt lide numsehul? Kan du? Hold nu kæft. Kan du lide numsehul, ja eller nej? Hvad? Jeg kan godt lide, at jeg har et selv i hvert fald. Jeg er meget glad for, at jeg har et numsehul. Det må jeg sige. Er du sikker? Ja, jeg er helt 100% sikker. Som jeg har fortalt dig, hvis ikke man har et numsehul, så har man et gevaldigt problem. Har du prøvet at få en penge i numsehul? Nej, det har jeg nok ikke prøvet. Har du? Ja. Har du det? Jeg var lille. Ja, det er derfor, du er så glad for, da du var lille. Ja. Det er ikke helt godt, det der. Jo. Så prøv lige at vende kameraet op mod dig selv også. Så kan man lige se ham, der har prøvet det, da han var lille der. Okay. Så du er glad for det også, Cam? Men det jeg behøver ikke at spørge. Jeg er faktisk ikke til kun i tvivl om, du er glad for numsehuller. Ja. Kan du bedst lide de nære, eller de hvide af dem, eller de blege? Ej, nu har jeg sagt, at jeg kun kan lide mit eget. Jeg kan kun lide din egen. Hvad med, hvis du har prøvet at stikke din pik om i numsen på dig selv? Hvad tror du selv? Det ved jeg ikke. Hvor mange tror du, der har prøvet det? Det ved jeg ikke. Mange, hvis den er lang nok. Min gamle rumbo, han suttede sin egen pik. Det er godt, Jo.